Okay, okay, det her er den fedeste glitch, vi nogensinde har set. Vi har lige fundet den. Og den er fucking fed. Hey, hvorfor kan jeg ikke? Du kan. Okay, vi viser lige, hvordan den laves. Du står her, og så kan du gå videre. Kan du ikke lave den, Martin? Ja, jeg har lavet den. Okay, prøv at kigge her. Nå lige. Fail. Åh, oh, man. Fail. Prøv at lave det for tallerkenen.